Velkommen til ugen, der gik her på Telia eSports Series. Astralis Talent startede skidt på sæsonen, men har i denne uge igen vundet to kampe. Denne gang over Flynk og Protecting Guardians, og Astralis Talent holder derfor håbet om playoffs i live. I gruppe B ligger Absolved og Masonic til gengæld neck and neck helt oppe i toppen. I gruppe A er stillingen stadig så tæt, at alt kan ske på søndag. Og så er de første hold nu uden chance for at nå slutspillet. Der er selvfølgelig stadig masser af ære og at undgå nedrykning at kæmpe om. Og nu til ugens play, hvor Viggo Mobsen fra Protecting Guardians med nød og næppe undgår at få bank i toplanen. Og her bliver Viggo altså ganket i toplanen. Camille er level 6, så Anders trykker på sin knap, og der burde ikke være nogen måde, Viggo kan undslippe det her på. Han løber endda væk fra sit eget tårn hen mod modstandernes tårn, og han er 2-1 i toplanen, og der er intet håb for Viggo. Viggo er færdig, han er 2-1. Han flasher Camilles E, og Anders ser virkelig underlig ud i ansigtet, da Viggo er ude! Er Viggo? Viggo? Viggo er ude! Viggo for helvede! En af de ting, jeg personligt virkelig nyder ved Telia eSports Series, er alle de fantasifulde navne, vores spillere har valgt at kalde sig. Og det kan du lære mere om lige her. Og så det slut, vi vil gerne lige høre Quixi selvfølgelig. Hvad er historien bag dit nickname? Bag mit nickname? En ven, jeg spurgte i 3. klasse, sagde Quixi, og så tænkte jeg, Quixi, det lyder fedt, og så har jeg hedder Quixi lige siden. Fed historie. Det lyder som om, det er et nickname, der har holdt ved længe, eller hvad, fra 3. klasse? Ja, det har det. Det har det for mig. Det var alt for denne uge i Telia eSports Series studiet. Vi ses på søndag.